Hej, velkommen til den her video. Den her video, det bliver sådan en konkurrencevideo, fordi jeg var til konkurrence her for ikke så lang tid siden. Det hedder første runde, Region Vest, tror jeg det er. Så der er en første runde, hvor man så får de point, man får. Så har vi, og så kommer man til en anden runde, så får man halvdelen af pointene med. Og så kan man så vinde medaljer der. Så det er sådan lidt Danmarks mesterskaberne. Så ja, I kan se videoerne fra min konkurrence i den her video. Så ja, lad os bare komme i gang. Så vi kunne ikke helt se, hvad for en plads vi fik jo. Og vi fik en 4. plads ud af 8 hold. Hej hej. Husk at like og subscribe.